Nu kan du hente vores nye Visual Voicemail app, både til iPhone og Android mobiler. Med appen kan du nemt og bekvemt aflytte dine mobilsvarbeskeder direkte på mobilen, pause, spole tilbage og høre dem igen senere. Når du har hørt beskeden, kan du direkte fra appen sende en sms, ringe op eller sende den indtalte voicemail besked til dig selv eller andre. Sidst men ikke mindst kan du indtale og ændre din velkomsthilsen direkte fra appen, uden at ringe op til mobilsvaren. Hent FullRate's Visual Voicemail app på App Store eller Google Play, eller læs mere på fullrate.dk.